Okay, vi filmer. Ej, måske er det lidt for meget på banen med sko. Okay, men så bare tag den ene. Ej, se, det er jo mega smart, at så kan vi få Clemens sko med. Fordi altså sådan, og så kan vi bare være sådan mega seje. Det kommer langsomt ned til os. Ej, kan de se den? Kan I se den? Ja! Ja! For det kan vi! Ja! Okay, det er mega smart, så kan vi sende tøj op til den. Ej, kan vi ikke sende beskeder til hinanden om natten? Ja, og smøger. Og smøger. Cigaretter. Sker der noget? Ja, det var fordi, jeg er lidt tung. Men nogle gange, Britta, tror jeg bare, at man bliver nødt til at skifte tråden, fordi at... Jamen, det den er bliver måske ikke, smidt, den er måske lidt skidt. Men ellers kan man ikke lave dobbelt eller sådan noget. Ja, men det bliver bare nemt viklet ind, tror jeg. Kom her, lille sko. Jeg ved ikke, hvad filmer den overhovedet på. Jeg kan ikke sige en skid for den lortepalme. Jeg elsker palmen. Kan du ikke også det? Jo, men lige nu er jeg ikke så glad for den. Heller ikke mig. Men ham vil... Ej, så går det ikke. Hold deres post. Jeg fatter ikke, hvorfor det går, men det er også meget nice, at vi ikke har sådan... Er vi mere excited end de her? Hvad siger du? Er vi mere excited end de her? Nej, det er de. Vi er overhovedet ikke. Det var fordi, de render rundt og Broadway skrev over fedt, det er ikke også jo. Men det er også fordi, at det er meget fedt, at man ikke snakker sammen, når man hejser jo. De står som og glor dig. Hvor? Succes. Hvor kigger de fra? Til Norden. Woo! Til Norden! Nå, måske det ikke Bare også. klam. Ej, hvorfor? Nej! Vi har fået en sko for Clemens. Vi har fået te! Og hvad står der? Hvad står der? En god godnat-te. Hvad står der? Tak, Søde venner. I lige måde, dette samarbejde vil og kan nå langt. Okay, og EJ. så hænger vi lige koden der. Vi går lige ind med den her til Clemens. Vi går lige ind med skoen til Clemens, så, Ja. så vi kan fucking blære os med, hvor meget succes det er. Så lad mig